I er virkelig ankommet med stil. Hvordan har I oplevet ankomsten her til Thorshavn? Det har været en meget varm modtagelse, vi har fået, og så har det været en spændende program fra lige fra starten af, så det kunne ikke blive bedre. Og regnet stoppede lige, da vi sejlede ind, så det var rigtig fint. Prins Christian, hvordan er det at have dragten på? Det er faktisk fint nok. Det generer ikke så meget. Det krasser ikke? Det er ikke så meget. Og det er fint nok, fordi det holder en varm. Ja, det er godt. Og det ser så godt ud. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.